Jeg er Anders Gadegaard, domprovst ved Vor Frue Kirke, og står for det kirkeblad, som kommer nu her i december måned og gælder for december og januar og februar for det nye Vor Frue Sogn, som består af Domkirken og Sankt Andreas Kirke fra 1. december. Temaet for kirkebladet er kirken i verden og verdens kirker hos os. Altså den mangfoldighed, der findes af forskellige kirkelige udtryk i hele verden, og som er kommet til os inden for den sidste generation eller to, især med de mange nye kristne, der er kommet til Danmark som flygtninge, gør jo, at vi har et væld af forskellige kirkelige kristne udtryk, også i Danmark og ikke bare i verden. Det kalder man med en fælles betegnelse for økumeni på græsk, og økumene betyder egentlig bare verden, og det er et klassisk udtryk for fællesskabet af kristne kirker i hele verden. Og det findes der faktisk et råd, der beskæftiger sig med i Genève. Det blev oprettet i 1948, Kirkernes Verdensråd, som har over 350 medlemskirker. Den allerstørste, det er den russiske ortodokse kirke med 200 millioner medlemmer. Og de fleste ortodokse kirker i verden og de fleste protestantiske kirker er medlem. Og det har jeg valgt skulle være tema for de kommende 3 måneder i kirkebladet, at fortælle om det økumeniske samarbejde i verden, og hvad det betyder for os her i Danmark. Så jeg har bedt generalsekretæren for Kirkernes Verdensråd, han hedder Olav Fykse Tveit, han er nordmand, om at skrive en artikel. Jeg har bedt en person, der sidder i Bruxelles og har at gøre med kirkernes rolle i forhold til EU, Rüdiger Noll, en tysker, om at skrive om, hvordan han ser kirkernes samarbejde, specielt i Europa. Og så har jeg bedt en person om at skrive om, hvad det er, der er sket med de mange nye menigheder, især her i København, der er kommet til blandt flygtninge. Det er jo sådan, at vi har fået over 200 nye kristne menigheder inden for de sidste 15-20 år i Danmark på den baggrund. Han hedder Hans Henrik Lund og er chef for noget, der hedder KIT, Kirkernes Integrationstjeneste her i Danmark. Og det fortæller han om, og så har jeg skrevet en introduktionsartikel. Det er tema for dette nummer i Kirkebladet.